Jeg er ansat inde på musikskolen hver onsdag, så det vil sige, at jeg har en 20% stilling derinde. Og der er jeg blevet ansat til at skal tage ud, blandt andet ud i børnehaver og vuggestuer og daginstitutioner, faktisk også dagplejen. Og så lave noget musik med de helt små. Og så laver jeg simpelthen noget forskelligt musik, nogle forskellige sangleje, nogle forskellige rytmeting, og synger selvfølgelig også, ikke? Men rigtig meget med noget forskellige bevægelse indover. Børnehavebørnene, det er jo de 3-5-årige, ikke? Og så derudover, så har Humlum ønsket at inddrage både vuggestue og dagpleje også. Så der er jo nogle af børnene, der faktisk er helt nede lige under et år også. Og det var til at starte med lidt en udfordring, tænkte jeg i mit hoved. Men de får faktisk rigtig, rigtig meget ud af det. Altså man kan se hele glæden ved at lave de ting, vi gør. Men det er også fordi, jeg inddrager kroppen, altså, så de får bevægelsen med. Altså både det med at have noget koordination omkring noget hænder og fødder og sådan noget. Så der bliver vinket, og der bliver klappet, og der bliver trampet. Og nogle af dem tager nogle af legene med til resten af ugen også, sådan så de faktisk bruger det i dagligdagen i institutionen også. Og det er jo rigtig fint, i og med at man jo ved, at musik og det at få rytme ind i kroppen i en meget tidlig alder, det kan hjælpe dem senere hen, når de skal i skole. Og det der med at have rytmen, så får du også rytmen i sproget, og det bliver faktisk nemmere at lære at læse. Og der er sådan flere goder ved det.